godt nok Diamantia, det var den der. Jeg siger det jo lige her, den skilt. Det var det, så der var ikke. Så var det skiltet. Fandt mig bare ærgerligt, så må jeg finde Google Maps. Fuck jeg er smart, jeg finder bare Google Maps. Men det hele ligner lidt sig selv her. Og nu står der også højere temperatur. Du er nødt til at fjerne den der pude der bagfra, fordi jeg begynder at tro, at der er nogen bagvedkørende. Men du behøver sikkert gøre det nu. Så gør hun det nu. Selvfølgelig gør du det nu. Er du nødt til at bremse nu? Ah, ja. Snacks. Hold kæft, den bliver sur nu. Så. Næste trin, det var katapult sæder. Det sad vel kun. Det er egentlig, hvis jeg putter solbrillerne på kameraet, og det gjorde bare ingen forskel. Jo, det gjorde det faktisk helt vildt. Ha! Må jeg låne dine solbriller? Du skal ikke bruge dem til at se mig. Der er vist også en ting med at putte polaroidfilter foran kamera, når man filmer vandet og sådan noget. Ja. Fordi ellers kan man ikke filme vandet. Har du lige rettet? Mm. Hvis jeg fjerner kameraet nu fra vandet af, så bliver det bare... Okay, det bliver det samme. Du kan godt få rettet i bytte for de briller. Nå. Vil du have snacks? Nej, ikke sådan noget klamt noget der. Sådan noget falsk ketchup der. Der ikke er ketchup endnu. Spiser ligesom heller ikke rødt kød, vel? Jo. Okay. Tatar. Ad. Det lyder godt nok tatarisk.